Hvad er intersprog? Intersprog, det er et forløbigt sprog. Det er det sprog, man taler, når man er ved at tillære sig et nyt sprog. Intersprog, det er ikke en mangelfuld eller ufuldstændig udgave af modersmålet eller modersproget. Det skal ses som en variation af sproget på niveau med en dialekt. Det vigtige i intersprog, det er, at kommunikation med andre er afgørende. Og det vil sige, at sproget, det er vigtigere end formen. Og man kan ikke sige, at der er tale om, at der er fejl i sproget. Det gør man jo heller ikke ved en dialekt. Det er en variant af sproget. Hvad kendetegner intersprogsteori? Vi har 3 ting, vi kigger på, og det er, at det er systematisk. Det vil sige, at som alle andre sprog, så er det styret af regler, som bliver dannet undervejs. Men det er også foranderligt, det vil sige, at nye regler kan komme til. Der er nogle, der bliver udviklet og forfinet, og andre smides væk. Og det er variabelt. Det betyder, at regeludskiftningen ikke sker på én gang, men bliver dannet efterhånden afhængig af situation og sproglig sammenhæng, så vi til sidst har et bedre og mere udviklet sprog. Arbejder man med intersproget, så betyder det, at man er interesseret i at vide, hvad den lærende, også kaldet learneren, kan. Og i modsætning til en behavioristisk tænkning, som egentlig tænker en fejlanalyse, så tænker man i intersprogsteori om at kunne se, hvad eleven kan gennem det, man kalder en intersprogsanalyse. Intersproget er bygget op omkring hypoteseafprøvning. Det vil sige, at learneren tillærer sig så at sige sproget i det omfang og tempo, det skal bruges, og i den omfang, det er nødvendigt for, at man kan kommunikere med omverdenen. Sprogets nuancer, det ekspanderer i takt med, at learneren får enten af- eller bekræftet sine hypoteser. Og de der hypoteser, de skal afprøves et utal af gange, og de skal også analyseres af learneren, inden at learneren kan enten be- eller afkræfte de forskellige hypoteser. Intersprogsteorien går også på, at tilegnelsen sker ved kommunikation, og det er med udgangspunkt i, at vi kommunikerer, at vi udvikler regler. Det vil sige, der er heller ingen bekymring om, at eleverne lærer mindre ved at høre et ikke korrekt sprogbrug. De mener derimod, at der er stor mulighed for i fællesskab at få afprøvet forskellige hypoteser og danne nye eller bibeholde nogle, de har set. Hvorimod behavioristerne, de er meget bekymrede om, at eleverne de skal høre et ikke korrekt sprog. Hvordan udvikler intersproget sig? Karen Lund, som er professor, har forsket i, hvordan det udvikles, og har ligesom sammendraget Anne Holms udviklingslinjer i tilegnelsen af dansk som andetsprog, og har undersøgt, hvorfor der er noget, der er sværere end andet. Og hun har her lavet 3 faser, som udviklingen sker igennem. Fase 1, det er ordindsamlingsfasen, hvor learneren samler på alle ord og tillærer sig betydning, og egentlig udlader alt unødvendigt. Det vil sige, det er korte sætninger og gentagelse af ord. Fase 2, der har vi udfyldningsfasen. Her begynder learneren at udvikle sit sprog, få længere sætninger og bruge et mere varieret sprog. Sofisticeringsfasen, her arbejder learneren med det komplekse sprog, både med grammatik og med indhold og ordvalg. Her ser vi en elevtekst fra en tosproget elev. Det er en elev i 9. klasse, som kommer fra Vietnam. Når vi læser teksten, så kan vi se, at det er en kort tekst, som let kan læses og faktisk også giver mening for læseren. Teksten består af mange mindre sætninger, og det er formodentlig svar på spørgsmålet hundeliv og hvem er i Lukas familie. Og som følge af det, at det er svar på spørgsmål, er der ikke så et tydeligt rytmisk samspil mellem sætningerne, men eleven viser et varieret sprog og får faktisk rigtig mange informationer med i den her korte tekst. Kigger vi lidt mere på indholdet i teksten, så kan vi se, at eleven som sagt anvender mange forskellige ord, og at der stadigvæk er eksperimenter med endelser. Her i teksten, der mangles t et par gange. Blandt andet så står der, de er hundeskole, hvor der egentlig skulle stå, det er hundeskole. Og vi har her, hun kan god lide at lave sjov, hvor der egentlig skulle stå godt lide at lave sjov. Eleven
har korrekt anvendelse af adjektiver til beskrivelser. Der står kønne, brune øjne og en sød hund. Og eleven viser også forståelse efter punktum. Vi kan se, der er punktum her, der bliver startet med stor. Og det sker hver gang efter 7 punktummer. Teksten har derimod ingen kommaer, men der er 3 længere sætninger, som fylder 2 linjer, hvor der ikke startes med stort ved linjeskift. I kan se det her. Lukas bor hos Susan og Jesper, og de har 3 hunde. Det vil sige, at der er ingen komma, men der er heller ikke startet med stort. Så det understøtter egentlig vores teori om, at eleven har styr på stort efter punktum, at det ikke blot er en regel om stort bogstav ved linjeskift. Eleven bruger nogle gange lidt ekstra ord, ikke fordi det ødelægger budskabet, men det er alligevel lidt overflødigt. Lykla, hun er en sød hund, hvor ordet hun kunne have været udeladt. Ved at bruge ordet hun, kan vi jo se, at eleven formodentlig refererer til, at hunden er en tæve. Men der er ingen hankunstvæsener i den her tekst, så vi kan ikke udlede, om brugen er korrekt, eller om det for eleven altid vil hedde hun. Eleven viser god forståelse og brug af varierede ord og lidt længere sætninger. Lykla, hun er en sød hund, hun er 3 år gammel. Og Lykla, hun går også i skole, det er hundeskole. Lykla har kønne brune øjne. I forhold til fællesmål med dansk som andetsprog, så vil ovenstående opgave og elev befinde sig i kompetenceområdet tekstproduktion, og færdigheden eleven kan skrive i hele sætninger, og vidensmål, at eleven har viden om sætningsdannelse. Hvad kan learneren allerede, og hvad er han eller hun klar til at lære? Eleven kan allerede anvende mange ord i korrekt sammenhæng. Dog er der så stadigvæk lidt afprøvning af teori om endelser. Elevens næste skridt vil være at skulle arbejde med brugen af kommaer og skrive længere sætninger, som rytmisk hænger sammen og giver mening, uden at læseren føler, at sætninger bliver brækket over med punktummer. Jævnfør Karen Lunds 3 faser, så befinder eleven sig her i fase 2, i det eleven viser begyndende tegn på rigtigere og længere sætninger, hvor der blandt andet også anvendes adjektiver. Hvad kan en intersprogsanalyse så bruges til, eller måske ikke bruges til? Den kan bruges til at sætte fokus på elevernes færdighed, og så samtidig belyse mulighederne for næste læringszone, jævnfør Vygotsky. Og med 3 faser fra Lund, så kan vi følge elevens læringsvej, og vi kan stilisere undervejs, således at der er de mest optimale læringsforudsætninger. Og modsat intersprogsanalyse, der har vi jo så den behavioristiske tænkning, som har fokus på fejlene. Men det spændende i intersprogsanalyse er, at der er fokus på det, man kan, og det er det der med, at det vi ser, det får vi mere af. Det er den positive opmærksomhed, der er fordrende for læring. Og det gælder sproglærer, og det gælder al anden læring. Det vi ser, det får vi mere af. Idéer til sprogstøttende aktiviteter i forhold til elevens aktuelle sproglige udvikling. Det kunne være fordrende med oplæsning af tekster med længere sætninger, og så en tydeliggørelse af, hvordan kommaer giver en bedre forståelse af indholdet. Det vil sige, at der bliver pause ved komma, at det giver luft i teksten. Det kan også være at lave markarbejde eller gruppearbejde, hvor de får udleveret nogle længere sætninger uden tegnsætning, og de så sammen ved oplæsning og samtale skal finde frem til en eventuel tegnsætning, og måske endda finde en eller anden form for regel for, hvornår de forskellige tegn skal bruges. Det kunne også være skriveøvelser, hvor hjælpespørgsmålene kan åbne op for en længere forklaring eller tekst. For eksempel, hvad skal du lave i weekenden? Ovenstående forklaring om intersprog og intersprogsanalyse er lavet af Line Kjems Nielsen og Tina Kristine Jørgensen.